Peter, den ramte ret godt, det frispark der. Fortæl os lidt om det. Jo, det er rigtigt. Jeg ramte den godt. Michael han kom over til mig og siger, at han synes, at jeg skal sparke. Og så rammer han heldigvis, som jeg gerne vil. Så at se den gå ind, det var fantastisk. Men I kan vel ikke være tilfreds med 1-1, I har sat næsen op efter mere? Eller hvordan tænker du her efter kampen over resultatet? Det er klart, at den, når tabellen er, som den er, og det er så tæt, så betyder 3 point jo alt. Og det gik vi også på banen for i dag at vinde. Men når vi så står helt til sidst og bagud 1-0, så er det jo dejligt at kunne få et uafgjort i stedet for tab. Så det er lidt en blandet fornemmelse. Ja, du kommer i en anden halvleg. Hvordan ser du kampen som sådan? Så jeg synes bestemt ikke, at det havde været ufortjent, hvis vi havde vundet. Jeg synes, at min fornemmelse er, at vi har masser af chancer og gode muligheder, hvor det lige ved næsten. Hvor det er lige de små marginaler, der gør, at vi ikke får scoret, og det er selvfølgelig mega ærgerligt. Men at vi kommer tilbage i dag og får det uafgjort resultat med et rigtig, rigtig godt hold, det synes jeg også viser noget klasse. Og trods alt det første Peter Byer-mål på bogen. Ja, det var dejligt. Mit første mål her på stadion, så fantastisk.